morges, da jeg så læste avisen, så jeg en lille annonce om, at der kom en sociolog, der skulle tale på trekanten og fortælle om præstationssamfundet. Hvordan at hvis ikke vi præsterer og når op til det mål, som omgivelserne sætter, at så kan faktisk mange, der bliver deprimeret, fordi sådan er samfundet i dag. Og da jeg skulle forberede mig i går morgen, så åbnede jeg min computer, så kom der sådan en lille annonce frem, som jeg har vist før, fra 1946. Og nu skal jeg tænke, 1946 lyder som om, det er rigtig langt tilbage, men min svigermor, hun var barn på det tidspunkt, så længere er det ikke tilbage. Der var der en lille annonce i, eller sådan et læserbrev eller brevkasse i hjemmet. Og nu skal jeg læse, hvis ikke I læser det. Det er en, der skriver til brevkassen. Jeg er en kvinde på 19 år og blev gift, da jeg var 17 år. Min mand er 38 år. Jeg elsker min mand over alt i verden, og han elsker mig. Jeg er ret opfarende, hvis nok hysterisk. Af denne grund ville min mand kun gifte sig med mig, hvis jeg accepterede, at han måtte slå, når jeg var hysterisk. Det er sket enkelt gange, men vores dejlige ægteskab har ikke taget skade af det. Men jeg kommer til at fortælle min mor det. Og hun er rasende og forlanger, at jeg lader mig skille. Er det mig, eller er det min mor, der er forkert indstillet? Nu skal vi høre, hvad lægen svarer i brevkassen i 1946. Svar. De må frem for alt ikke lade deres mor ødelægge deres ægteskab. Det er en gammel kendt sag, at man kurerer hysteriske kvinder ved at slå koldt vand på den eller slå den. Det er dog ejendommeligt i vore tider, at en mand tugter sin hustru. Deres velanskrevne brev viser mig, at de er en intelligent kvinde, og jeg kan derfor ikke se noget forfærdeligt i, at deres mand kurerer dem, som de har aftalt, når de har deres urimelighedsanfald. Det skulle blot aldrig have været nævnt ud for hjemmes fire vægge. Prøv at høre, det var 1946. Det er ikke der, vi skal tilbage. Er vi enige om det? Godt. Men alligevel, så er vi måske et sted i dagens Danmark i 2017, hvor i hvert fald, når Dan sagde, at jeg havde et budskab på hjertet, så er det fordi, jeg kørte hjem fra en samtale i torsdags med et menneske, hvor jeg tænkte, vores samfund gør et eller andet ved os, som vi er nødt til at håndtere på den rette måde. Også når vi er kristne. Også når vi er kristne. Den sagde, jeg stoppe i træningsbranchen i november, det er rigtigt, det var godt for mig. Jeg følte sådan, at jeg kom i pitstop og kom ind, og så kom min teamchef, og så gik han bilen igennem, det skiftede dæk og alt sådan noget. Og da jeg kørte derfra, havde jeg bare følelsen af, at jeg skal noget andet i mit liv. Så derfor tror jeg, at vi skal også som kristne vide, at når omgivelser begynder at styre os, og det ikke er Guds autopilot, eller GPS, som er retningsgivende, så skal vi handle. Det tror jeg. Og jeg har en følelse af, at der er nogen i formiddag, som skal opleve, at den bedste teamchef, vi kan have, vil køre os i pitstop, ind og justere, skifte dæk, måske fra sommerdæk til vinterdæk, eller fra bløde eller softdæk, eller hvad det hedder i Formel 1, sådan at vi kan få lov til at fuldføre det løb, Gud han har sat os for. Det er min bøn. Og jeg skal fortælle en beretning, som jeg har fortalt før. Det var en stor del af mit liv de sidste 3-4 år på Alterne. Der dyrker jeg en fugl, som jeg elsker. Og nogle af jer, som kender mig og kender mig i lang tid, de ved, det er den hvidhovede amerikanske havørn. I får sådan en lille dyrehistorie i dag. Og jeg håber, at når jeg er færdig, så sidder jeg og tænker, der var noget af det her, jeg kan bruge. Der var noget, som Ulrik nævnte om den her fugl, som jeg kan bruge i mit liv. Og kan du det, så er min bøn opfyldt, at Gud han møder dig. For det tror jeg, han vil. Jeg vil gerne læse en beretning, der står i Jesajas 40, 28, 32. Børnene bliver trætte og udmatte. Unge snubler og falder. Men de, der håber på Herren, får nye kræfter. De får vinger som ørne. De løber uden at blive trætte. De vandrer uden at mattes. Når vi kigger på naturen, så, så,
så bliver jeg nogle gange overrasket over, hvordan at naturen på mange måder er meget smartere end mennesker. De, der venter, de, der bier, betyder venter på Herren for nye kræfter. Mennesker, som har været nogle ting igennem, det er som om, at man kan godt have det som kristen, at hvis vi har Gud i vores side, så kommer vi aldrig at nå træls igennem. Vi har fortalt om hans liv mange år som kristne, at der har også været kampe. Så på en eller anden måde, så er det et spørgsmål om, hvordan kommer vi igennem det? Og jeg, når jeg nævner Per på torsdag, så er det fordi, mennesker, der har været ting igennem, det er for mig spændende at være sammen med. De siger mig noget, de giver mig noget, fordi de har lært at takle nogle ting i livet, som jeg gerne vil lære af. Det originale hebraiske ord for håbe betyder reelt at være forbundet med, forene med. Så dem, der er forbundet med Gud, skal opleve ting som ørnene. Og nu går vi i gang med den her ørn. I kender den. Jeg tror, den er på et eller andet nationalt USA Army. Der sidder den her hvidhovede amerikanske havørn. Den har et fantastisk syn. Den her ørn, den kan flyve med 130 km i timen. Den er den hurtige skabning i luften. Den syn er utrolig. På 2.000 meter, altså på 2 km afstand, der kan den spot en hare. Og den kan sætte afsted med 130 km. Prøv at tænke på, hvor mange millisekunder det er. Den hare, den fatter ikke, hvad der skete, da den lige pludselig er i kløren på sådan en ørn her. Den eneste skabning, som kan komme ind i den anden himmel. Den første himmel ender mellem 3,5 til 4,5 km, men den kan komme over det. Grunden til, at der ikke er andre skabninger, der kan være der, det er, fordi det er så koldt. De fryser simpelthen ihjel, og de vil dø, fordi luften den er så tynd, at de ikke kan ånde. Det kan den hvidhovede amerikanske havørn. Du vil kvæles, men Gud har skabt den her fugl på den her måde. Dallas Newspaper skrev en gang om en pilot i Delta Airlines, som fløj i 9 km højde. Og lige pludselig så landede der en fisk på frontruden. Og det er altså ikke fordi, det er en springfisk, der lige tog 9 km. Det er simpelthen fordi, der har været en hvidhovedet amerikansk havørn, der har haft sådan en fisk i kløerne. Og det var en laks for øvrigt. Var den frossen? Ja, det var frossen. Eller så er den død af iltmangel. Når det lyner, og når det tordner, så gemmer de fleste dyr sig. Også os mennesker. Det gør den ikke. Hvad gør vi, når det stormer? Jeg tror, Gud han har skabt os til noget større, end det vi nogle gange føler, vi er. Vi gemmer os måske lidt som kyllinger eller kalkuner, men vi er en ørn. Vi er en ørn. Jeg vil sige, meget af det, jeg har studeret om den her, meget af det er fakta. Noget af det er nogle genfortællinger fra nogle indianere. Så jeg har ikke sådan, I kan lige slå op på Wikipedia og sige, at der sagde noget forkert. Det var kun 1800 meter, det var ikke 2000 meter. Så det vil jeg lige sige også. Den her ørn, den spiser aldrig noget, der er dødt. Aldrig. Den spiser frisk kød. Den lever af en diæt af protein. Og på grund af det, så har den en krop som en bodybuilder. Den kan sætte af lige nøjagtigt der, hvor den er. Den kan lande lige nøjagtigt der, hvor den er. Hvis I ser sådan en pelikaner, som når de løber, så løber de næsten 200 meter, inden de sådan lige letter lidt. Det kan en hvidhovedet amerikansk havørn. Den kan flyve lige, hvor den står, og den kan lande lige, hvor den vil. Den ved, at hvis den spiser noget dødt, så er det noget, der ødelægger den. Den er på vagt med, hvad den spiser. Måske er det også lidt budskab til mig og til os i dag, åndeligt set. Hvad gør vi som mennesker? Hvad gør vi? Ved vi, hvad vi propper os med? Ved vi, hvad der bygger os op, og hvad der bryder os ned?
indianeren siger, at en hvidhovedet amerikansk ørn, den kigger ikke på dig, den kigger igennem dig. Den her ørn er den eneste skabning, som kan se direkte mod solen. Har I prøvet det? Og sådan kigge direkte mod solen på sådan en høj sommerdag? Det gør man ikke ret lang tid. Så ser man blot det næste par minutter, når man leger med det. Ørnen er luftens konge. Den er ikke så stor, eller hvad skal man sige, en af den er stor, den største fjende, den har, det er sådan en kondor. Den er ikke ret stor. De er nogle kyllinger, for de jager i flok. Og når sådan en flok kondorer, de jager en hvidhovedet amerikansk havørn, så starter den ikke med at slås. Den starter ikke med at sætte sin klø ud. Den ser hen, hvor solen er henne, og så flyver den direkte mod solen. Og så de her kondorer, de prøver så at jage dem, og hvad sker der? De bliver blændet. De bliver blændet af solen. De har ikke den egenskab, de kan ikke følge med. Hvis vi bliver angrebet, hvis vi fører livet det hårdt, så tror jeg, vi har en udfordring, det er at se på Jesus. Flyt blikket væk fra omstændighederne, som andre måske gør. Kig på Jesus med al din magt. Bibelen siger, at når djævlen og mørkets kræfter de kommer nær, så tænder Gud sin protektør. Og så er det som om, det er ikke et spørgsmål om, hvor meget vi fighter, hvor meget vi vælger, og hvor meget vi kæmper. Det er et spørgsmål om, hvor stærk Guds protektør er i vores liv. Når stormen kommer, så står ørnen faktisk op imod stormen. Og det ved I også, I har hørt mange gange, at fugle og den her ørn, den flyver direkte ind i midten af stormen. Og så som om den kommer op over. Jeg har været ude at flyve, kender det der med, når man er i skyvejr. Så lige pludselig, så kommer man derop. Solen skinner, og man tænker sådan, hvis jeg går ud her, så er det bare så fredfyldt og så stille. Det der bare er sket, det er, at man er kommet op over uværet. Og det tror jeg, Gud han ønsker for i vores liv også, at vi kommer igennem det her skylag og kommer op over skyerne, hvor den her fugl, så begynder solen at tørre dens fjer, når den har været igennem stormen. Den mest spændende beretning, jeg synes, jeg læste om den her, det er, når den er i gang med at opdrage sine unge. Den er par, hvidhovedet amerikanske havørn, de holder sammen i alle deres år, cirka 120 år. Så Per, du har lige godt 50 igen. Nu begynder det her par at bygge sin rede. Den kan veje op til 2 tons, så vi snakker ikke sådan en lille æbletræ. De bygger den nemlig ikke hvor som helst. Finder altid det højeste sted op i bjergene. Den lever ikke i dalene. Det gør kyllinger og kalkuner. Den ser efter træ, der er højt op, som har overlevet et hver angreb fra naturen. Et gammelt træ, der har været igennem alle stormene, skal være en flod eller en anden vandkilde tæt på, ofte et vandfald. Skal være sted med vilde blomster, hvor der er honning. Og så det aller vigtigste, så bygger den altid rede tæt på nord, et sted, hvor der er klipper, hvor der kommer olie ud af, hvor der er sådan små oliedepoter. Jeg tænker så, hvordan har Gud skabt en ørn, der har den hjerne til at finde ud af det? Altså, er det ikke fantastisk, at sådan et lille eller stor fugl, den har Gud tænkt og planlagt, hvordan i den mindste detalje, hvad der skal til, for at den kommer igennem det her. Hvis han gør det for en sølle, hvidhovedet amerikanske havørn, hvad gør han så for dig og mig? Jeg tror ikke, han har tænkt større tanker. Det tror jeg. Så bygger de den rede der, og så jager de rev og mink, så den kan blive rigtig godt polstret. Og snart derefter, så dukker der det op. Hvad tror I, det er i æge? Det gik lige gæt. Stor surprise. Det er en hvidhovedet amerikansk havørn. Ørne producerer ørne. Det er da ikke noget mærkeligt. Vi producerer det, vi er. Har du nogensinde set sådan en nyfødt fuglunge?
den er bare et stort gab. En stor mund, der bare venter på, at der kommer mad, og begge forældrene er i gang med at hente mad. Og før Buvet eller alle de der børnemosfirmaer, de har opfundet, at man kunne kværne sådan noget mad der, så fandt dyrene ud af det. Og simpelthen og tygte det igennem, og så gyldte det op. Du skal ikke blive overrasket, hvis din mor hun har givet dig noget mad, som hun først har tykket først. Det er kærlighed. Det er virkelig kærlighed. Men man ser det stadigvæk, at de sidder lige og tykker, der kommer det ud, og så får babyen og tænker, ja, det gjorde jeg måske også ved mine børn. Jeg har 3 børnebørn på besøg i øjeblikket. Jeg gør det ikke med dem. Hvis vi vil mætte andre mennesker, hvis der er mennesker, vi gerne vil smitte med det evangelie, vi har fået, så har vi behov for at spise. Åndeligt set, så betyder det, at vi skal fordøje det, vi selv oplever og selv får ind i vores eget liv. Så kan vi mætte andre. Jeg er nødt til at tage nogle kampe og blive brudt i mig selv. Brydning er sådan et gammelt ord. Jeg kan måske bedst illustrere det ved, at hvis en af de her hvide kalksten sad løs, at brydning det fungerer ved, at så starter man med at hakke den fuldstændig løs. Tag den ud. Jamen så er der hul. Ja. Og så oven furene. Sæt den ind igen. Pust den op, så den passer. Det er brydning. Og i starten kan det mærkes som om, at det går modsat vej. For i starten er den bare lidt løs. Nu er der stort hul. Brydning det er, når Gud arbejder med os, og livet gør noget ved os, hvor vi får noget i vores rygsæk. Mennesker, som er i gang med at fremelske noget i andre. Nogen, der har set et potentiale ind i mennesker. Nogen, der føler en kærlighed til mennesker. Det er mennesker, der arbejder på at føde deres unger. De har ikke tid til bagtalelse. De har ikke tid til negativ snak. De skal skaffe føde. De her forældre farer rundt for at hente føde til den her lille unge. Sådan også med ørnemor. Den knokler og knokler, og den lille ørn, den begynder at vokse. Den rede, som i starten synes ufattelig stor, den bliver mindre og mindre. Og moren ser, at ungen vokser, og en dag så bestemmer moren, ikke ungen, at nu er der tid til at forlade reden. Og moren flyver ned på klippen, ned under træet, finder et sted, der er sikkert mod snestorm og uvejr, og så bygger den sådan en lille minirede. Lille bitte minirede. Så flyver hun op, og til ungen store forbavselse, så skubber hun ungen ned, så den lander på klippen nedunder. Og den kigger op, og moren kommer og putter den op i den lille minirede. Ungen er sådan lidt desorienteret. Der er et eller andet galt, men den lænder sig tilbage og nyder det. Mor kommer stadigvæk med mad, så nu skal ikke overføre det en anden betydning her, i forhold til at komme ud af reden, men der er frihed. Moren giver mig stadigvæk mad, det her det er livet. Og så en dag, så flyver moren ned på klippen, ned ved reden nedunder. Og på et tidspunkt, hvor ungen kigger væk, så tager den lige sådan lidt bid af reden, smidt ud over kanten. Og ungen kigger, hvad skete der der? Jeg er ikke lige helt styr på det. Tilbage i reden. Lidt ukomfortabel, synes den. Men den har også opdaget, at der er 300 meter ned fra klippen. Så den har heller ikke lyst til at lige at gå nogle andre steder hen. Så står der i 5. Mosebog, at i 32:11, som en ørn, der vækker sit kuld op. På samme måde så flyver moren en dag ned, og så tager den faktisk hele reden og kaster ud over klippen og flyver op og sidder i træet deroppe. Den nat, der oplever moren det værst tænkelige. En lille fugleunge, der sidder og kigger med et skræmt blik igennem det, op til sin mor og siger, hvad har du gang i? Et smertefuldt blik. Jeg tror nogle gange, vi sender Gud det her smertefulde blik og siger, hvorfor? Jeg tror ikke, lige der, fordi det har et formål, så tror jeg ikke, det rører Guds hjerte. Gud ved, det er brydning, og vi skal igennem det. Ungen den indser på det tidspunkt, at reden den er midlertidig, men klippen er evig. Det er midlertidigt, når mennesker sårer dig. Det er midlertidigt, når mennesker svigter dig.
Det er midlertidigt, når følelserne løber af med dig. Men Gud, han er permanent. Så ungen ser så smertefuld ud, den kan. Den har haft en frygtelig nat. Og om morgenen, så ser den op på moren, og moren flyver ned med én mission. Ved du, at vi er født til en større hensigt? Klippen og den lille rede er ikke der, Gud han har tænkt, vi skal være. Han har tænkt helt andre planer. Moren breder vingerne ud og får vingen op, eller får ungen op på ryggen, og så går den hen til klippeafgrunden. Og så flyver den ud i skyen. Ungen bliver rædselsslagne. Hvad har du gang i? Sæt mig ned, siger den og kommanderer til moren. Moren adlyder ikke på kommandoer. Det gør Jesus heller ikke. Ikke når han ved, hvad der er godt for os. Pludselig får det hele værre, så tipper moren lige ungen af. Og ungen styrtdykker. Styrtdykker 300 meter ned. Og lige til sidst kommer moren og flyver ind under, og så lander den på ryggen igen. Tænker ungen. Op på klippen igen. Sker det samme igen? Og den her gang, ungen er helt desorienteret og fatter ikke, hvad der er, men moren flyver ved siden af og siger, spred vingerne ud, prøv at flyve. Han redder den lige igen. Tredje gang eller fjerde gang, så begynder den og oplever, at den kan flyve. Du kan ikke falde, jeg kan ikke falde hurtigere, end Gud han kan flyve. Det er lige meget, hvilken situation jeg er i. Lige meget, hvor meget jeg føler mig smidt af. Jeg kan aldrig falde hurtigere, end Gud han kan flyve. Det er ikke sikkert, han kommer tidligt. Men han kommer aldrig for sent. En hilsen til dig. Det er ikke sikkert, at han kommer så tidligt, som du ønsker det. Men han kommer aldrig for sent. Når fuglen flyver ved siden af, så er det, som om den siger til mig, bare gør, som jeg gør. Prøv nu at høre mig. Hør min stemme. Lad frygten falde ned, og så se, hvad det er, jeg gør, og hvad det er, jeg viser dig. Jesus han siger, mine får kender min røst. Jeg ved, hvad jeg er skabt til. Jeg er skabt til bedre ting, end at sidde i reden og føle varmen og blive madet. Jeg er skabt til at komme videre fra de her ting. Jeg må tage springet, for jeg er skabt til at være en ørn. Tanken har ikke været, at jeg skulle være noget andet, end det Gud han har tænkt for mig. Det gælder også dig. Den lille unge begynder at flyve. Hvor tror jeg, faren har været under det hele? Hold ferie efter, han har fodret den unge. Hvor tror jeg, han har været? Hvad har jeg fundet på ud? På jagt? Jamen, der er ikke brug for mere mad lige nu. Den har fløjet rundt op over det hele og holdt øje med, at der ikke kom nogen fjender, der godt kunne tænke sig en lille amerikansk hvidhovedet havørn. Den våger. Sådan er Gud også. I alt det, vi gør, alt det, vi kæmper med, al den vandring, vi er med Guds søn, så Gud, han er over vores hele. Og han ved, hvorhen grænsen går, før han træder ind. Gud, han passer altid på sin egen. Så sker der noget, når den er en 40-50 år gammel. Mellem 40 og 60 år, det er faktisk lige der, jeg er, så måske er det det, Gud, han er. Måske det er derfor, han det taler til mig, fordi det er noget, han arbejder i mig. Men når sådan noget, den er mellem 40 og 60 år gammel, på toppen af sin alder, så sker der noget meget specielt. På ørnens næb, så begynder der at gro calcium. Og på en eller anden måde, så når calcium vokser, så bliver det hævet, og det ender med, at det er hævet så meget, at ørnen ikke kan spise med sit næb. Den har absolut ingen lyst til mad. Dagene går, stormen kommer, og i stedet for at flyve højt, så bliver den svag og gemmer sig i klippen og lægger sig til sidst ned i klippen. Denne ørn, som førhen kunne klare en vejrstorm, luftens konge, er nu en svækling. Den laveste skabning. Det må være frygteligt at se på den smage, som ikke er gennem processen her endnu, flyver hen for at hente en hare eller et byt til magen. Den venter på, at den svage ørn skal lægge næbe til at spise af den, eller prøve på en eller anden måde at tage det her. Den ved, den svage ørn ved, jeg skal ikke røre noget, der er dødt. Gør jeg det, så er det over med mit stærke liv. Den vil aldrig kunne flyve i højderne igen. Den vil aldrig jage. Andre skulle skaffe føden til den, hvis den skulle overleve. Der var noget, der var knække ind i den, hvis den begyndte at spise det mad,
den selvstændighed og det væsen, det var, det væsen, det følte sig som den fugl, det var væk, hvis den begyndte at spise det. Men den her ørn, de ørn, de gør det anderledes. Den lugte blodet. Den lugte. Og lige pludselig så var der noget, der satte noget i gang i den. Den vidste, hvad det var, den var skabt for. Hukommelsens ånd kom på en eller anden måde over den, og så sagde, jeg skal ikke lægge her. Ørnen, den vender ansigtet væk fra det bytte, presser den op på sin ben. Over dage, så kæmper den hen imod klippen med olie. På den 30. dag cirka, så vil den begynde at være ved klippen, og den begynder at plukke sine filer. Den plukker alle sine fjer af. Til sidst, så hakker den sin klør af, og den hakker sit næb af på klippen. Så står den, der er luftens konge, fuldstændig nøgen, med fyldt med ar, hvor kondoren har angrebet den gennem livet. Der, hvor den føler sig fuldstændig blotlagt, og uden sin stolthed. Efter nogle dage, så vil den gå over til vandfaldet. Ind under vandet skylde sig og begynder at drikke vandet. Den vil rense og forfriske sig selv. Og så vil den gå over og finde honning og lægge sig ned og drikke det honning ved de blomster, de vilde blomster. Ørnen bliver langsomt stærkere, og i dagvis vil den blive på klippen. Efter 40 dage derefter, så sker naturens under. Der begynder at vokse små dun ud igen. Den begynder at blive klædt på næbet, og kløerne begynder at vokse ud igen. Førhen, hvor den fik olien fra klippen, så opdager den nu, at under sin fjer, så der vokser små oliedepoter ud, som den hakker og plejer sin fjer med. På en helt bestemt dag, som om de biologiske ure, det fungerer ved det her dyr også, så dem, der har oplevet det, de ser, at den her den går helt op på enden af klippen, og så kigger den op imod solen. Rapporterne siger, at der kommer en ny lyd ud af den her mund. Fra den her ørn, som før var fuldstændig nøgen, har fået nye fjer. Nye svingfjer, pudset, plejet, stærkt. Og så sætter den af og flyver igen mod solen. Den er fornyet. Den kan flyve hurtigere. Den kan flyve højere, end den nogensinde har gjort i sit liv. Prøv at overføre det i forhold til vores liv. Guds brydning med os, hvor vi måske har oplevet at nå bunden og være i et hul. Og hilsen fra Gud til dig i dag, det er, at Gud han vil forny dig. Han vil give dig nye svingfjer som ørnen. Han vil tage fat i det, som har gjort, at du måske har været nogle af de steder, jeg har nævnt her. Måske er du handlingslammet. Måske har det været synd. Måske er det noget fejl valg. Måske er du såret på dine følelser. Men Gud han vil kalde dig tilbage til det, du er skabt for. Har du ikke oplevet Gud i dit liv? Har ikke oplevet ham som den teamchef, som vil noget helt specielt med dig i det løb, der ligger foran, så er der også en anledning til i formiddag at opleve ham på den måde. David, han skriver i Salme 51, hvor han er blevet taget i synd, han har været i seng med Batseba, og profeten Nathan er kommet og afsløret ham, og så skriver han her, skab et rent hjerte i mig, Gud. Giv mig på ny en fast ånd. Kast mig ikke bort og tag ikke din helligånd fra mig. Lad mig atter frydes over din frelse. Styrk mig med en viljeånd. Han har stået ansigt til ansigt med Gud og vidst, jeg er intet i mig selv. Så lugter han blodet. Så oplever han, at han er skabt til noget andet, end at være en halvgammel ørn, som er slået af andre mennesker eller omgivelserne. Han kom i pitstop i hans liv. Han fik lov til at opleve en ny tid bagefter, hvor Gud han brugte ham. Og jeg ved ikke, hvor du er, om du har brug for et nyt pitstop, hvor Gud skifter dækkene ud, lader batterierne op, eller gør det, som du har brug for i hans liv. Men jeg har lyst til, at vi i formiddag kan få lov til at opleve, at vi kan betjene hinanden og opleve der, hvor Gud er i dit liv og i mit liv,
at der kan komme ind og skabe en hvad forvandling. Når jeg har bedt for den her formiddag, så har jeg sagt, at jeg har ikke større ønske, end at vi alle, når vi går ud herfra, må have en følelse af, at himlens og jordens skaber, ham har vi været sammen med. Om det er første gang i dit liv, at du oplever det, eller det er for femte gang, at du synes, at jeg skal op og have forbundet de her sår, eller jeg skal op og opleve forfriskningen igen, og få ny svingfjer som ørnen, så er det mit ønske for i formiddag. Skal vi rejse os op og bede sammen? Herre Jesus, jeg takker dig for, at du har interesse i os. Herre, hvis du kan have interesse i en stor fugl, herre, hvordan kan du så ikke have interesse i det ypperste, du har skabt, nemlig os mennesker, herre? Herre, du ser os. Du kender os, når vi har behov for at komme i pitstop. Når vi har behov for, at du kommer ind og visker, at du er. Du vil noget godt med os, og du har nogle planer. At du justerer, skifter olie, skifter dæk, får vores batterier ladet op, så vi kan få lov til at opleve, at vi ikke er kyllinger eller kalkuner, men vi er den ypperste skabning her på jorden, herre. Jesus, jeg priser dig. Jeg vil også gerne bede dig om, hvis du sidder her i dag, og du aldrig har hørt det med Jesus på den måde før, og du ikke har taget imod Jesus som en personlig frelser i dig, så mens vi har bøjet hoveder her, så hvis du har et ønske om, at i formiddag skal være den formiddag, som Per nævnte, hvor Jesus mødte ham igen, så bare løft en hånd. Jeg skal nok være med at kalde dig op eller noget, men så vil jeg gerne bede en bøn med dig. Så hvis der er nogen, så bare løft en hånd. Yes. Flere. Herre Jesus, jeg takker dig for, at du ser til de hænder, der er kommet op her. Du ser, hvad ønsket, der ligger bag. Tak, at du har dit hjerte for os. Og Jesus, jeg beder nu om, du kommer ind i deres liv, og de får lov til at opleve dig som deres personlige frelser. Takker du en god Gud, og du vil give dem det, de har brug for her i formiddag. Det takker jeg dig for, herre. Amen. Hvis der er andre, og det kan jeg mærke i min ånd, der er. Hvis der er andre, som sidder og føler, jeg har brug for, at der er en, der lige beder for mig, og velsigner mig i min vandring, der hvor jeg er. Måske føler jeg mig lidt som den, der er afklædt, og at den omgivelse har været hårdere ved mig. Så kom herop, så vil jeg godt bede jer, der er forbinder i formiddag, eller jer, der ellers er forbinder, om I vil komme op. Så vil der være nogen, som vil bede for dig, og velsigne dig. Gud, han har et ord til dig, det er, at det er ikke sikkert, at han kommer med det samme, og han kommer aldrig for sent. Og uanset hvad du står i dit liv, så har Gud også det, du har brug for. Amen. For